Ja, det er Søren. Ja, hej Søren Basby. Det er Bastian fra Klovnskolen. Ja, jeg ringer for at sige, at du har fået jobbet som rektor herude. Tillykke med det. Jo, tak. Mange tak. Ja, det er nok. Ja, super. Hej. Det går rigtig godt. Så du har glemt dig lidt på. Jeg kan stadig høre dig.